Som nævnt, vores dejlige han- og hundøl, der er både en dame og en mørk og lys, vores teaterøl. Så skål for sammenholdet og humoren og hinanden. Og tak til Varvik som en af vores sponsorer. Ja, her er en lille sjov en, vi skal åbne med det samme. Den er fløden, så det er ikke en fodbold. Det er sådan, at den jo er en pushy right hand. Sådan. Og det er sådan, at Marianne, hun strikkede lige i går spil. Den er også med vores opdaterede forestilling i aften og midt om natten, og da vi alle sammen ved, at du har altid også kæmpet for bønderne, og da vi var rigtig mange, der synes det var en mærkelig måde, at Donald Trump han kigger på kvinder på, så blev det jo sådan lidt et hit, da der var den her store kvindemars lige efter, at han var blevet valgt. Så derfor, I kan se den på Mona i aften på scenen, og nu har du altså også fået en til midt om natten. Så er der vores version af The Sound of Music med Vejle Sommerspil, fordi vi har set i en tv-udsendelse, at du slapper af med den forestilling. Tusind tak. Selv tak. Og så er der lige en sidste gave, som Gitte Deinemark, vores ene del af scenografiteamet, og til daglig også kunstner, vil komme op med at fortælle dig lidt om. Jeg glæder mig til at have den her på i aften. Det var mig altså. Jeg skal nok tage noget vand, hvis det kommer. Du får lige mikrofonen, Gitte. Hej. Kære Mette Bock, vi synes jo, det er herligt. At sådan skal overvære vores jubilæumsforestilling her i aften. Og i den forbindelse, så synes vi, du skulle have en personlig hilsen med dig hjem. Så du altid vil mindes din besøg her i Varde og Varde Sommerspil. Så derfor så synes vi, at du skulle have et måske dit første ministerportræt. Ej, hvor flot. Det er meget inspireret af forestillingen, du skal se i aften. Du kan se, du har blandt andet fået en Hawaii-hang som helst. Jeg tror, det skal mistes, det er vigtigt. Og vi havde nogenlunde de samme ordførerskaber. Og hver gang Hans han gik op på talerstolen, uanset om det var udenrigspolitik, forskningspolitik eller børnepolitik, så startede han med at sige, ja, altså ude i Ølgodet, der gør vi sådan og sådan og sådan. Og det her forstår jeg, at når man taler med Varde Kommune, så kan man faktisk godt bruge en referenceramme der, fordi jeg startede jo dagen ude med at åbne det nye fantastiske museum, Tirpitz, som jo er det mest sublime, man overhovedet kan forestille sig, det er bare i verdenseliten at lave sådan noget som det der. Og så har jeg været rundt forskellige steder på biblioteket og på avisen og ude på skulptursamlingen ude i Ølgodet. Og nu runder vi dagen her af med, hvor det frivillige Danmark holder sig ud på aller smukkeste vis. Når man hører historien om, hvordan det her har udviklet sig, og det er ikke første gang, jeg er her, så bliver man jo virkelig glad for at leve i et land, hvor mennesker engagerer sig sådan, som de gør, og hvor det frivillige er med til at bære. Lige for øjeblikket
går rundt og siger, at vi skal have samspillet mellem offentlig støtte og privat funding og civilsamfundets frivillige arbejdskraft til at komme bedre i spil. Og hvis man skal have noget at referere til, så kan man faktisk bare tage her til Varde Kommune. Jeg er så imponeret, og jeg er så rørt over det, og jeg tænker, når sådan noget som det her kan finde sted, så er det kultur på allerfornemmeste vis. Og så længe vi har det fælles som et værdigrundlag og noget, der ligger i vores DNA, så kan det altså ikke gå helt galt. Så er det faktisk